Jeg har tip til især de tekniske uddannelser. Forhåbentlig er det sådan, at man har valgt en uddannelse, som man godt kan lide, og som man interesserer sig helt vildt meget for. Men det kan ikke ændre på, at man på et eller andet tidspunkt i sin uddannelse kommer til at føle, at det er lidt læsetungt. Ja. Så derfor er mit tip til især de der tekniske uddannelser, som har et eller andet udvikler på. Find nogle hjemmeprojekter, som I kan lave derhjemme i jeres fritid. Og det er vigtigt, at det er fritid, og det er vigtigt, at det er et hjemmeprojekt, I går op i at lave. En elektriker kunne lave en 3D-printer. En maskiningeniør kunne lave en scooter. Lav et eller andet. Byg et eller andet. Sign et eller andet. Fordi at med de her hjemmeprojekter, der får man en masse erfaring, og man er motiveret for det. Så når man ikke er motiveret for at læse mere, så har man altså motivationen for at lave nogle hjemmeprojekter. Og du lærer lige så meget, så det er genialt, og det er mit tip til dig.